Jamen, jeg lavede jo min frisparkscamp, som jeg har tænkt på meget længe, og som jeg faktisk startede med her, helt tilbage i 2017 er det nok, da jeg forlod klubben. Så holdt jeg min allerførste frisparkstræningscamp med akademispillerne, deriblandt var Damsgaard, som også er blevet okay til at sparke, vil jeg sige. Og det jeg husker selv som barn, det var de spillere, der gav noget tilbage til mig. Det er dem, jeg stadig husker i dag. Det var dem, der snakkede med mig og jeg lige kom med et spørgsmål og lige tog sig ekstra tid til mig, da jeg var en lille fan. Og det er det, jeg prøver at give videre og give noget ekstra tid. Nu i dag har de haft en hel dag med mig. Så hvis jeg var en lille dreng, så ville jeg være på hus den her dag i resten af mit liv. Det håber jeg også, de gør. Fordi i sidste ende, så er det fansen, der ligesom driver fodbolden frem. Og så er børnene, det er vores fremtid. Og selvfølgelig, Nordsjælland er også den måde, de tænker på. Det er meget de unge, det, der bliver satset i, og det, for os alle sammen er det dem, der skal ligesom drive os i den rigtige retning.